Nu står vi jo her sammen med Simba. Jeg har fået en hjælper med, Bettina. Ja, det har du. Yes. Du er heldig. Ja, nu har jeg fået Bettina med i det her. Og det er fordi, at, det er, at nu hun skal også være linefører. Altså hundefører på en hund, men ikke på Simba. Nej, det er på Easy. På Easy? Ja. Altså en af vores egne hunde. Fordi nu skal Simba jo altså møde en af vores egne hunde. Og det her er en rigtig, rigtig god måde at lære hunden at mødes på. Grunden til, at vi står her, vi er godt inde i haven, når det er. Easy er indenfor, han venter. Bettina henter ham lige om lidt. Så går vi over i haven, hvor Simba også siger, nå, det kender jeg godt, det her, så er vi der. Så ser vi Simbas reaktion. Mm. Og han kører jo sikkert over og siger, åh, hvad nu det? Og, men lad os nu se, om de der 6 basale øvelser, som vi har gået og lavet, om de virker. Om i indlæringen, som han har lært dem, og i fase 2, som han har lært dem. Han er ikke i fase 3, ved. Vi arbejder kun i fase 1 og 2 lige nu. Fase 3 er altså noget, der tager, jeg vil lige være sige, over, ikke? Det tager rigtig lang tid. Men vi kan arbejde med ham i fase 1 og 2. Ja. Og så kan I se, hvad der skal ske. Og hvor langt tilbage i træningen, at vi går. Kan I huske, at jeg også snakkede om med godhedstræet, at det er altså 2 skridt frem, og så, nå, nu er det det, vi laver, så lige et skridt tilbage i træningen. Det er jo sådan, det foregår. Det ved vi jo. Ja. Det har vi jo, det har vi gjort 1000 gange. Skal vi, du kan se, han venter. Han venter. Jamen, jeg går ind og henter Ishi. Skal vi ikke bare gøre det? Ja. Så tager jeg. Ja. Simba med op. Kom. Han tror, han skal med ind, kan I se det? Ja. Skal han altså ikke. Simba, han skal ind i varmen, siger han. Kom plads. Så vi går herom. Ham og jeg. Come on, boy. Kom. Ja. Så vender vi os om. Så der, vi kan se, hvad der sker. Altså, så Simba og jeg kan se, hvad der sker her. Sådan der. Nu kommer Ishi ud, kan I se. Og det ser Simba så også nu. Det, der er vigtigt nu, det er, at jeg er egentlig bare rolig. Jeg holder ham kort, ikke stramt, på nogen måde. På ingen måde stramt. Altså ikke noget med det her. Han kigger. Det, jeg gerne vil ham. Nu kigger han over på kameraet. Så kigger han lige på, at der kom en godbid. Og det, jeg lige kan se, hvad var nu det. Og hvorfor gør jeg det her? Det er ikke for at lokke ham. Jeg vil gerne have, at Bettina holder sig på 3 meters afstand. Det er en meter længere tilbage, end det, du er nu. Hvorfor vil jeg det gerne det? Hvis I prøver at kigge på Ishi nu, og så på Simba, så I kigger på begge dele. Sådan. 3 meter er der cirka her. Sådan en tog her er 2 meter. Det ved vi, det er 2 meter. Og vi kan også måle os selv, jeg er 1,80. Ikke? Sådan. Så det der, det er sådan 3 meter. Det kan han håndtere. 1,5 meter er det, vi kalder for et rugbyindkald afstand. Alle hunde reagerer inden for 1,5 meter, fordi der ved de, der kan ikke godt enten fange den anden, eller blive fanget. Altså, så 1,5 meters respite, det ved hunden, det er den født med. Så holder du dig mere end 1,5 meter væk, det skal du gøre, som 2 meter eller 3 meter, så nu lægger han af sig selv. Det er en adfærd, jeg gerne vil have, ikke? Så hvis man ikke kan mærke til, så han slapper han ikke helt af i neglene. Nej, han er stadigvæk lige med neglene nede, det er rigtigt. Men han lager sig og siger, det er fint, men det betyder ikke, at han er rolig. For det er han ikke. Altså herinde inde i hovedet og inde i hjertet, er han ikke i fase 2. Han er på vej, men det her er jo en indlæringsfase. Det er fase 1. Nu lader han sig helt ned. Ja, der lagde han rumpen ned, ikke? Og det betyder, at der og se neglene. Der forsvandt de også lige fra, i hvert fald den her højre hånd herovre. Den forsvandt lige fra, at de ikke er nede i, ja, den er, slapper han af i, ikke? Kan I se det? Og den her, den er også bare slappet af. Og der kan vi måle det. Så det vil sige, at han flytter sig allerede nu, fra at have set ham stående deroppe, Ishi der, og så til, at han, Bettina bare står der. Det her handler om bare at stå der. Og hvis I kigger på Ishi, jeg så lige, da han sad nede før, jeg ved godt, at Bettina ikke så meget er for, at jeg snakker om det, men det har noget at gøre med, det er seksualitet, og det er det jo ikke. Det er, at Ishi havde læbestiften ude, ikke? Læbestiften, det er tissemanden, der lige er et lille bitte stykke ude, og det har ikke noget med seksualitet at gøre. Det har noget at gøre med, at den, der viser den, den, der viser, vi kalder det læbestiften, den, der viser læbestiften, viser omverdenen, at jeg har ingen dårlige hensigter. Så, og det ved han godt. Det er han også født til. Han siger, okay, han, Ishi derovre, viser altså, at jeg har ingen dårlige hensigter med dig. Og det, det gør det jo nemmere, helt 100% for Simba. Og nu lagde han sig op på hoften på den anden vej. Hvad nu det for noget? Og igen, så giver jeg ham en surprise godbid. Altså sådan en, hvorfor får jeg den?
den får at det er ligesom det der med fase 2. Den får jeg, fordi at han laver, altså den får han, fordi han laver den adfærd, han gør. Nu kan han kan godt høre. Prøv at høre, hvor godt han hører. Så nu gemmer jeg lige den her oppe i flaben, ikke? Fordi han kan simpelthen høre, når jeg tager de der godbidder. Og det skal han ikke. Så er det ikke en surprise godbid mere. Så det jeg kan, det er, at når han er der og slapper af og bare er i det. Jeg kan både give ham godbid, men jeg kan også anerkende ham med kæl. Men gør det med godbiden først. Inden I gør det med kæl, så gør det lige med godbiden først. Så nu smider jeg den ned. Sådan. Kan I se mellem hans arme der. Altså mellem fødderne. Der. Den her fase 2. Der er det vigtigt, som vi snakker om, at det er, at du ikke starter med... Jeg har egentlig ikke sagt noget til ham. Jeg har ikke gjort noget. Jeg beder ham jo egentlig bare helt fra starten af om at trække øvelse 1 over handen. Sæt dig ved siden af mig, skat. Og blive der. Og scan verden. Nu med stimuli. Scan verden. Nu sker der en hel masse. Der kommer en anden hund, en hund, du ikke har set. Nå, okay. Hvad går det lige ud på? Og det skal lige siges, at det her... skal man ikke gøre i alle situationer, fordi at han er jo ikke sur på andre hunde, for eksempel. Men det er det samme, det handler om, når man gør det med sure hunde lige herfra. Altså, men det er jo ikke kun sure hunde, det er jo også, når man mødes. Altså, ja. Hvordan man mødes. For eksempel, hvis man mødes i byen. Jeg skal bare sige, ham er ikke sur. Nej. Han er ikke sur på andre hunde. Det er ikke men det her billede kan man også tage med ind, når man bare mødes i byen. Præcis. Du kan også gøre det på en drive-in. Ja. Altså, du kan gøre det også på en drive-in. Ja. Til at sige, sådan her skal det være, sådan så vi... Hvordan kommer vi til at møde hinanden? Og det er jo egentlig det, der er rigtig godt med de 6 basale øvelser. Det er jo egentlig, at du kan hive det samme billede op. Hele tiden det samme. Det her, det kunne være et møde. Du møder en i byen. Men det kunne også være et møde med en hund, der er sur. Det kunne være gæster. Hvis det kunne være mange ting. Hvis Bettina og jeg mødte hinanden og kendte hinanden, det gør vi jo så. Men møder hinanden inde i byen, og vi kommer med hver vores hund, så skal mødet jo ikke være sådan, at vi står 3 meter fra hinanden. Det er jo en intro til... Vi træner jo til, at det er, at vi faktisk kan komme hen og stå over for hinanden, ja, men, uden at hundene skal hilse på hinanden. Men man kan også sige, at det her det handler jo om succes, og vi ved, at vi får succes, når vi gør det her på den her måde. Præcis. Vi viser, de kan simpelthen ikke lave fejl. Du er nødt til at træne hunden i det, du gerne vil have på den lange bane. Og det er jo det, vi gerne vil have. Det er jo, at hunden egentlig bare kan slappe af, når Bettina og jeg mødes inde i byen og siger, hvordan har du været i Grækenland, og hvad ved jeg? Det har du corona, det har du ikke. Nej. men vi vil derhen. Prøv at se, jeg skal lige sige. Nu kiggede han sådan over på Ishi. Så klikkede Bettina. Så siger han, hvad er det? Men hun gjorde det jo selvfølgelig til Ishi. Men han reagerer også på det simpelthen. Kan I huske, at jeg sagde, at I skal starte med at give godbidder? Altså, I skal starte med at belønne og ikke anerkende. Fordi anerkende, når vi rører, det er simpelthen for stort. Det er simpelthen Det kan du først. Du kan først anerkende. Husk, du kan først anerkende din hund, når åndedrættet er nede. Så derfor er det bedre i starten bare at give en godbid, sådan en stille og rolig en, end det er at anerkende. Fordi når de er oppe, så kan du ikke anerkende. Fordi så den sindstilstand, de er i heroppe, uanset om den er sur, glad, life lalleglad, eller jeg skal slå dig ihjel, det er fuldstændig ligegyldigt. Bare når den er deroppe, så det er jo det, du belønner hunden for, når du anerkender. Og det er jo ikke det, vi vil. Vi vil gerne ned og være der. Jeg kan godt anerkende ham nu. Nu kan jeg jo tage hånden ned. Han tror, der er noget. Det er der ikke. Så anerkender jeg ham nu. Lige så stille og roligt. Det, han laver der, jeg kører hånden hen over hans mundvig. Lige så stille og roligt. Han sukkede der, ikke? Og det er sådan en... Jeg kommer hen i fase 2. Faktisk næsten i fase 3. Han er der ikke i fase 3, men han er i fase 2. Så det er forskellen på også, og hvorfor I skal give ham godbiden til at starte med, og anerkende, når I kommer derhen. Jeg ved ikke, hvor lang tid der er gået nu. Der er måske gået 10 minutter, 12 minutter, 8 minutter, jeg ved det ikke. Men det er den her tid, der har taget for os at gøre det med ham. Det vi gør nu her, det er, at vi kommer til at lave 3 videoer omkring det her, og vi kommer til at lave dem lige efter hinanden. Så den her knækker lige om lidt, den her video, det vil sige, den slutter. Jeg smider snoren og træder, tager det stille og roligt. Jeg elsker at bruge min tredje arm, kan man sige, det er benet, til egentlig bare, fordi der hiver vi heller ikke i snoren og sådan noget. Der kan vi jo lave alle mulige andre ting. Så de næste 2 videoer, vi skal til at lave, det er, her der handler det jo om, at det er mødet med en hund, står stille på en afstand. Det er det. Den næste video, vi skal lave,
som vi laver lige om lidt, der skal han bevæge sig. Altså Easy kommer til at bevæge sig, men vi starter sådan her. Det er bare for at knække den over, så I får dem i tre tempi. Og så kommer der en tredje en, hvor vi også skal bevæge os. Så start med at lave det her. Og så træn det. Husk at træne det. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at I får trænet det. Og I ikke bare ser videoen og siger, nå, den har jeg set. Ja, det er godt, du har set den, men har du trænet den, og har du lært det, og har du forstået det, og har din hund også forstået det. Fordi I er så altså tårn det her. Husk det. Og så husk at bryde de der dårlige vaner, og så se at komme på den gode vej. Og det her, det er altså en rigtig god mulighed at gøre det i. Ikke? Så, og det kan I også gøre til at drive ind, skulle jeg sige. Så god træning til jer andre. Jeg bliver lige stående lige lidt endnu, og så ses vi derude.